altid i hvert fald minimum en pistol. Jeg skal ikke lande i det fucking der. Kom nu frem. Fucking. Det var fedt at løbe i vand. Hvorfor har jeg sådan noget rødt noget ude i siden af skærmen? Ligesom sådan rødt lys. Om jeg tager skade. Jeg har skudt den først. Var I sammen, eller hvad? Jeg er i pladsen. Jeg er i dæmning. Jo, En den grotte. det her er min øks. Der er andre herinde i den her grotte. Og I sagde, at der var noget oppe i den der gravsten der. Ja, det siger Peter, der er. Ja. Tjek ud. Ja. Bare sådan en Jeg er lige skudt en igen. Jeg er lige knippet af. ikke t-shirt og en hjelm. Så, what? Jeg har en øks. F, mand. Jeg har lige nakket en med en øks. Jeg løber ned i byen. Og der var fuldstændig fucking waste den grotte. Der var en styrthjelm og en t-shirt og en almindelig hjelm eller en anden hjelm, og så en eller anden hue eller et eller andet. Hvad fanden skal man? Bare være våben overalt. What's up? Hello. Want a group? Yes or no? Fuck, der er en efter mig. F for de går amok ind på politistation. Nogle bøsserøv, de står bare og skyder fuldstændig overdrevet inde i politistation. Wow. Fuck, man, der bliver skudt her. Der bliver skudt, tror jeg. Der er en, der jagter mig. Jeg trykker mig ind i et lokale. Ja, jeg kan høre om... Ja. Så vil jeg blive det. Fuck, hvor der bliver skudt her. Der faldt også en i sengen en gang, hva'? Men det var en, der havde... Ja, han har pistol, han kommer op mod mig. Ja. Hvor er I hen? Jeg blæsen i byen et sted. For at finde et eller andet butik eller et eller andet at løbe ind i og loot. Der er jo ikke en skid.
ligesom at spille singleplayer nu med loot. Jeg kommer ind i pladsen nu ved Firebrand. Det er helt vildt, mand. Der er mange ved tankstationen. Det var en anden spiller derovre på mig. Jamen, de har lige skudt som åndssvær. Jeg er i det første hus. Inden op i forstaden der. Ud til den yderste vej. Og der kommer en op og ude fra vest der. Vest af, det skulle da en modsat ende. Wow, der er en, der skyder efter mig. Der står en i en hæk derovre ved det hus. Ja, jeg er død, Det mand. var ham, det var ham. Hold da kæft. Ej, jeg fik da nok et træ. Kommer der en bil. Er dig, han skyder på? Nej. De smadrer den bil. Jeg havde altså alt muligt våben på mig. Jeg har kun en fucking øl, jeg kan ikke gøre noget. Jeg ligger inde ved lokummet derinde. Nu er der en ind og loot mig, en med bue. Og under bukser. Hey, look behind you, asshole. Ligger du ind i det første hus? Ja. Hey, what are you talking about? DJ Dealer. Han står ved at loot mig nu. Han er inde i sov. Nej, han står og looter mig. What's behind me? Han står med ryggen til døren. Yeah, mama. Jeg fik ham! Ja, der er en mere! Han har en kniv! Yeah, you're gonna die, bitch! Jeg kan se det! Fed nar. Ja, selv fed nar, mand. Fucking pikhoved. Peter, han knipper lige alt, der er blod overalt. Nej, jeg er død. Er du død? Jeg har jo ikke noget at løbet. I er da ikke søde, hva'? Med en fucking... Jeg knipper lige to med en fucking øl. Det så altså fedt ud. Det skulle være sådan, så hvis du ikke havde nogen våben på dig, altså kniv eller noget som helst, så var du bare så folk